Hvem er du? Hej, hvem er du? Men hvad hedder du? Hvad er dit navn så? Mit navn er Gubsen. Så, ja. Men hvor fanden er vi egentlig? Men mit navn er Gibson. Godt at møde dig, Gubsen. Jeg går lige op og ser, om døren virker. Hallo, døren er vist låst. Hvad skal vi gøre? Men hvordan kommer vi ud herfra? Hvad skal vi gøre? Men hvad med vinduet? Nej. Hvad nu hvis vi falder og dør? Hvad gør vi så? Okay, så hvad gør vi så? Det ved jeg ikke, men jeg kommer efter dig. Men du er altså ret Gjertersen. Tag du af mig, vel? Ingenting. Okay. Hvordan skal vi komme ud herfra? Ja, du har ret. Det ved jeg ikke, men der er noget på skærmen. I dag sidder jeg fanget på det rum. Sidder jeg fanget i det her rum. Sidder du egentlig og skider? Nej, jeg sidder faktisk ikke og skider. Som I kan se. Så. Ja. Men I skal finde en vej. Ja. Men hvordan skal vi så komme ud? Det skal finde ud af. Ikke dumme lille dig. Fuck, han var mærkelig. Men vi må altså finde en vej ud herfra. Har du nogen idéer? Måske kan vi jo klatre ud af det der helt åbne vindue. For en gang skyld. Det er altså for farligt. Men hvad skal vi så gøre? Men jeg tager altså lige bluse på. Det er altså ret koldt herinde. Sådan der. Men skal vi ikke lave noget sjov? Som hvad? Sådan helt lige præcis. Hvad mener du med sjov? Altså bare sådan noget ret sjovt, ikke? Nu fucker du lige af, mand. Det der gider jeg altså ikke at have. Men vi skal altså finde en vej ud herfra. Okay? Lyder det godt? Ja. Ja. Bare noget sjovt. Jeg prøver bare at lave noget sjovt. Au. Skal vi ikke prøve at finde en nøgle? Lyder det som en god idé? Jo, lad os hellere gøre det. Hvor skal vi lede efter nøglen? Jeg prøver lige at gå ud af den der dør for at se om jeg kan finde nøglen derude. Selvom det er der, hvor vi burde flygte fra. Der er nøglen der. Jeg fandt nøglen. Skal vi se, hvad den gør ved døren?